Niklas Bentner, 3-3 borte mot Kristiansund. Er vi misfornøyd med det? Ja, meget. Kampen burde have haft et helt andet udfald. Vi spiller en rigtig god første halvleg og holder dem egentlig for chancer. For selv scoret 2 gode mål. Nu står vi med en følelse af, at vi har tabt kampen, hvor vi egentlig burde føle os lidt heldige, når det her, vi har spillet 3-3, men det er slet ikke sådan, vi ser det. Det er utroligt skuffende, og der skal 100% rettes ind. Hva som blir sagt i pausa av Kåre, for vi har jo 2-0-ledelse, der så blir det 2-3. Jamen, i pausen har vi jo styr på kampen. Det ser du også selv. Vi holder dem for chancer. Vi har spillet en rigtig god kamp, alle 11. Alle har gjort deres job defensivt. Lige pludselig så sker der nogle fejl, og de får nogle chancer på reelt set ikke noget top spil, men på vores individuelle, hvad kan man sige, fejl på en måde. Så vi skal korrigere det som hold, det er helt sikkert. Men hvad er det, som sker i andre omgange, når de kommer tilbage og snu kampen til 3-2? Tingene, da de scorer deres første mål, der er det som om, at vi falder lidt sammen som hold. Og ikke får rejst os, hvor at de scorer til 1-0, det burde ikke betyde noget for os. Vi skal bare blive med at spille, som vi har spillet, så har vi også kørt den hjem. Så det er klart, der er noget at arbejde med, men nu blev det 1-1, så vi tabte det i hvert fald i kampen. Så det er en af de positive ting. Det er vigtigt at ikke tabe kampen. Det er altid vigtigt ikke at tabe fodboldkamp. Men er det betænkeligt, at det her skal ud i Europa?